Kære 3. B, når I ser den her video, så har mentor eller vejder eller en for ledelsen formentlig lige forladt lokalet. Og derfor vil jeg lige forklare jer, hvad I skal lave i dag. I skal i dag arbejde asynkron virtuelt, det vil sige, at jeg er ikke til stede, fordi jeg er på studietur til Barcelona. Men jeg har lavet en plan til jer, for at vi skal lave modulet. I kan finde modulet ved at trykke på linket her, eller I kan gå ind på jeres OneNote under Kina-forløbet og finde modul nummer 8. Når I kommer ind på modul nummer 8, vil I se dagens plan. Altså de første 5 minutter er formentlig gået på nuværende tidspunkt. Herefter skal I se en dokumentar, hvor vi skal samle op på det, I har arbejdet med sidste gang omkring familiehåndtering i Kina og politik omkring etbarnspolitikken. Og det skal I lave en hurtig skrivning ud fra. Og når I er færdige med det, hopper I over og læser om massakren på den himmelske fredsplads i Par. Og så skulle timen slutte af med, at der kommer en og tjekker op på jer, om I har været det hele modulet. I den første øvelse, hvor I skal se en dokumentarfilm, der hedder Det røde Kina fylder 60 år, fra Horisont fra Danmarks Radio 2009. Her skal I, den varer cirka 29 minutter, men jeg har sat 35 minutter af, da det formentlig tager lidt tid at komme ind på filmen og lige finde ud af, hvor det er henne. I går ind på det link, der er her, der hedder Mit CFU, og her skulle I gerne kunne logge på med jeres Unilogin. Når I er kommet ind med jeres Unilogin, skulle der gerne komme en forside frem. Ser nogenlunde sådan her ud. Og her trykker I på materialer, og under materialer skulle det materiale, der er lånt til jer, gerne komme frem. Hos mig står der under kommende lån, og der kan I se, der er Røde Kina fylder 60 år, tirsdag den 16. september til den 18. september, det vil sige der, hvor I skal bruge det, og det er et tv-program. Og det trykker man på, og så kommer der en kasse til op, og så trykker man på selve billedet, og så kommer der, kan I se, så kommer der faktisk op, så man kan se, hvad lånet er. Man trykker så på skærmen, hvor der står et play-symbol, og så skulle filmen gerne starte. Når jeg har set filmen, følger der 10 minutters hurtigskrivning, som vi samler op på næste gang. I skal individuelt gå ind på elevfeedback og skrive svaret på følgende spørgsmål. Hvordan var Kinas familiepolitik i 2009 og tidligere? Undersøg, hvordan Kinas familiepolitik er i dag. Og til sidst, overvej, hvad I tænker om sådan familiepolitik ud fra jeres normer og værdier, samt hvorfor benytter Kina sig af en så styret politik. Når I har lavet jeres hurtigskrivning, skal I til at læse. Jeg vil bede jer om at gå sammen i par, og lade være med at sætte jer i store grupper. Helst blive så mange som muligt ind i klassen, eller i nærheden af klassen. Og jeg vil gerne have, at I ikke laver for meget alarm, hvis I går ud i afsnittet, da der er andre til stede. I skal læse den tekst, som ligger her, der hedder Den himmelske fredsplads 1989. Og det er en rimelig lang tekst, men I kan sagtens nå det. Og den læser I op for hinanden. Og når I har læst den, vil jeg gerne have, at I svarer på et spørgsmål. Det spørgsmål, det står her. Beskriv baggrunden for studenternes protester i 1989 og deres virkemidler. Altså, hvorfor samles vi netop på den himmelske fredsplads? Så det er det spørgsmål, jeg gerne vil have, I beskriver. Jeres svar vil jeg gerne have, I lægger herinde, og den linker ind til samarbejdsområdet, hvor I lægger jeres dokument ind, og husk at skrive, hvilke personer der er på hvilke dokumenter. Så samler vi op på det næste gang. Her er en B. Hermed god arbejdsløst og en hilsen her fra Barcelona. Vi ses snart.